Pierre Kanstrup, første kamp, SønderjyskE. Det var jo et hold, som har et eller andet betydning for dig. Det må du nok hellere selv sætte ord på. Du fik en flot modtagelse dernede. Tidligere spillere, fans og sponsorer og trænere selvfølgelig. Taber selvfølgelig kampen 2-1, men hvad var det for en oplevelse i første kamp i sæsonen? For at tage det først med modtagelsen, så er det selvfølgelig det er altid rart at være, hvad skal man sige, være i god jord de steder, man kommer hen. Men altså, resultatet, det kan vi ikke bruge til så meget. Jeg synes, at vi kan bruge specielt første halvleg til en del. Jeg synes, vi står rigtig godt på banen. Er en okay lige kamp i første halvleg. I anden halvleg, der begynder vi at lave for mange fejl, for mange boldtab. Og når man er mod et godt hold, jamen så bliver det også straffet. Og det blev vi også. Og taber kampen desværre 2-1. Men det er ikke den dårligste premierekamp, jeg har været med til. Så det tager vi også med. Og ja, Michael, han er lige kommet. Så han skal også sætte sit præg på tingene. Altså jeg synes, det ser rigtig godt ud. Og nu kommer der endnu en rigtig flot test, hvis vi kan sige det sådan. Superliga nedrykker nummer 2 tager vi også i runde 2 her. Vejle Boldklub kommer på lørdag. Hvad er forudsigelserne, når man gerne står, som vi står i lige nu, Pierre? Høj solskin, stort set ingen vind. Det siger normalt rigtig mange salg i ølboden. Hvad bliver det for en fodboldkamp lørdag, tror du? Jamen, altså, det bliver en hård fodboldkamp. Nu så vi, at Vejle de kan godt finde noget at score mod. Det skal vi selvfølgelig have forhindret, så vi kan holde fest her i Sundby Idrætspark. Nu siger du, at vejret det bliver godt, men hvorfor skal vi så ikke bare bidrage til festen og levere et rigtig godt resultat? Lad os tale lidt hurtigere om modstanderen sådan i lidt detaljer. Som du siger, mange mål. 6-0. Tennisiffre i Helsingør. Ikke at vi skal tale så meget om selve kampen, det er jo ikke det, der vedrører det, vi taler om nu. Men hvad skal man specielt dem op for, når man møder sådan et hold, som jo til de fleste kampe kommer ind med favoritværdighed? Jamen altså, kan man sige, Vejle er et godt fodboldhold. Og det skal vi have respekt for, og det er ikke hver kamp, de laver 6 mål. Så vi skal selvfølgelig være ekstra opmærksomme på, hvordan vi står, hvis vi skulle miste bolden på farlige steder. Det bliver et hovedfokus for os. Udover det, så skal vi ud og spille vores spil. Ikke at være duperet over, at der kommer et nedrykker. Superliga-hold til Amager. Vi skal ud og spille frist. Vi har, ligesom vi havde i foråret, en rigtig god trup og nogle rigtig dygtige spillere, så slip alle tøjler og så bare ud over stepperne. Ud over stepperne, som du siger. Har jeg ret, hvis jeg siger, at med 2500 i ryggen til sådan en type kamp, der er lørdag kl. 16, vel at mærke med tv på, så giver det lige et ekstra skud ind på banen? Det er klart, det er hver gang, vi træder ind her på i Sundby, der sparker med. Så mærker man den der, kald det eufori, men så mærker den der stemning, som er her på Amager, at folk kommer sgu for at hygge sig og selvfølgelig også at se fodbold, men i det store hele for at have en fest, og det håber og tror jeg på, at vi kan bidrage med på lørdag.